I forhold til slowdance og så videre, så fokuserer kapitel 16 i Troides afsætning af bog også på det. Og her kommer vi til at snakke om det, der hedder et USP. Det er den unikke egenskab, som virksomheden er alene om, og som den har valgt at bytte markedsføring op omkring unique selling proposition. Her kan vi sige, at for eksempel ved Fakta, der kender vi alle sammen den. Det tager kun 5 minutter, som de byttede deres markedsføring op omkring. Nu er de så gået over til mere at fokusere på Danmarks flinkeste medarbejdere osv., men den her den er nok den mest kendte, altså det tager kun 5 minutter. Et andet eksempel, det er Rema 1000, meget mere end discount. Det kender man jo nærmest fra virksomhedens reklamer, og man kender det også fra reklamer til Masterchef og andre programmer, hvor Rema 1000 de markedsfører sig igennem. Et ESP er et følelsesmæssigt forhold, som opfattes positivt af målgruppen, og som virksomheden har valgt at bygge markedsføringen op omkring. ESP, Emotional Selling Proposition. Et eksempel her er den kendte Interflora, der er mange måder at sige det på, som man kan huske fra reklamer i forhold til salg af blomster og chokolade og vin og så videre. Og så er der Call Me, tal ordentligt. Det koster ikke noget, som vi også kan huske fra de reklamer, hvor Call Me har fokuseret på det her med, at du skal tale ordentligt, og det er ikke noget, der koster noget. Det næste og den måske lidt pussy her, det er ISP. Og det er ironisk eller sarkastisk, når man vil måde at involvere målgruppen i et budskab med mening og indhold. Det er et ISP, the Ironic Selling Proposition. Et eksempel her er Danske Spil, Oddset. Der er så meget, kvinder ikke forstår. Det kan man huske fra de reklamer, med, som Oddset Janet gjorde berømte. Hende, der tidligere senere giftede sig med Carsten Ræ. Der er så meget, kvinder ikke forstår. Meget, meget stereotypt og meget, meget forkert. Meget, meget forkert måde at markedsføre sig på, men stadigvæk, altså det ironiske og sarkastiske mere, om man vil. Kims, når du er sulten for sjov. Når du er sulten for sjov, altså det er ikke noget, du spiser til hovedmåltiderne, det er noget, du spiser til de måltider, hvor du ligesom ligger ind imellem hovedmåltiderne.